Vi skal lære at spille Lys i din lejlighed med Rasmus Sebak. Vi skal lære tre forskellige figurer for at kunne spille klaverakkompagnementet til hele sangen. I den her video lærer vi figur 1, som er det, vi spiller i introen, i alle versene og i mellemspillet. Inden du går i gang med den her video, er det en god idé, at du ved lidt om akkorder. Hvis du ikke ved, hvordan man spiller akkorder, vil jeg anbefale dig, at du går til lektion-kategorien og kigger på akkorderne for begyndere. I figur 1 skal vi bruge 5 akkorder. Den første er en C-dur i tredje position. Vi har første her, anden og tredje. Prøv at bruge de samme fingre i alle akkorderne, vi skal spille her. Brug tommelfingeren, langfingeren og lillefingeren. Så vi havde vores C, den tæller vi til 8 på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så skal vi ned på en A-mol, også i tredje position. Tæller til 8 på den. Så skal vi ned i en E-mol, også i tredje position. Tæller til 8. En F, hvor vi tæller til 4. Og en G. Når du går spille akkorderne og husker kun at tælle til 4 på F'et og G'et, kan vi smide noget melodi på. Det er den samme figur, der bliver spillet på alle akkorderne. Vi starter med bassen i venstre hånd. Så kommer G'et op på C, G, D, G, E, G. Prøver vi igen. G, C, G, D, G, E, G. Kommer igen to gange på hver akkord. Så skal vi ned og gøre præcis det samme på A-mollen. Vi flytter alle fingrene to gange til venstre. Skal vi ned på E-mollen. Og denne gang spiller vi et F-kryds. Så vi skal huske, i stedet for at spille et F, skal vi op og spille et F-kryds. E-mollen igen, to gange. Kommer der et F. Så vi spillede figuren igennem to gange på hver akkord, for nær på F'et og G'et, spillede vi kun igennem én gang. Det prøver jeg en gang. 1, 2, 3, 4. Det var figur 1. Det er som sagt den, der bliver spillet i introen, i versene og i mellemspillet, som kommer til sidst i sangen, lige efter C-stykket. Inden du går videre til omkvædet og C-stykket, så øv den her figur, så du kan den rigtig godt, inden du går videre. God fornøjelse.